Camilla og Maja læser til ergoterapeut på VIA University College i Aarhus. Lige inden de skulle i gang med deres bacheloropgave, var de i praktik i Afrika. Her arbejdede de frivilligt i 6 uger på Kikuyu Hospital, der ligger i udkanten af Kenyas hovedstad Nairobi. Den største patientgruppe, som vi sådan så på hospitalet, det var de der ondt i ryggen patienter, især i lænderyggen. Og rigtig, rigtig mange kvinder også havde ondt i lænderyggen. Man blandt andet også kan se, at de går sådan med deres babyer og deres børn på ryggen i sådan nogle bæreseler. Nogle tørklæder. Stor tørklæde, ja, de binder fast rundt om maven, sådan her, og har barnet med siden om på ryggen. Og det er jo børn helt op til 4 års alderen eller sådan noget, de går rundt med. Og det er jo ikke sådan nogle ergonomiske bæreseler, som vi vil se i Danmark. Altså, det var jo helt klart en øjenåbner sådan at se, hvor stor forskel der egentlig er på kenyansk ergoterapi og på dansk ergoterapi. Ja. For eksempel det her med sådan en hjælpemiddelcentral, som jo er noget, som ret mange ergoterapeuter arbejder med i Danmark. Ja. Og det findes bare overhovedet ikke i Kenya. Nej. Men også bare sådan de helt små hjælpemidler, som fortykket greb, eller nogle andre små hjælpemidler, som kan hjælpe i hverdagen. Det findes bare ikke i Kenya. Altså, der skal du tilbage til det udgangspunkt, som du havde før din skade. Fordi de er bare så stadige, de der patienter. Ja, og det oplevede vi jo også der, hvor vi var. Altså, at der var bare ikke ret meget at gøre med og arbejde med. Der var ikke ret mange hjælpemidler at bruge i genoptræningen. Eller, så vi skulle tænke lidt kreativt, når vi sådan, skulle bruge nogle forskellige hjælpemidler. Ja. Eller man skulle træne nogle forskellige ting. Meget innovativ i den måde, man tænker på, når man skal træne med patienterne, fordi genoptræningsredskaber, det eksisterede ikke rigtigt. Og dem, der var, de var til salg. Ja. Så man vidste aldrig helt, hvad man havde at gøre med. Men så brugte vi et lille vandbad, som patienten kunne sidde og varme hånden op i, eller vi brugte fandt en lille bold, som de kunne sidde og klemme om, eller et håndklæde, så de kunne sådan få fingrene ind sådan her. Og en stok, man kunne bruge til at genoptræne noget albue med, eller de kan også bruge en stor sten til at genoptræne deres ankel med. Og, vi har i hvert fald lært at tænke ud af boksen, når det handler om hjælpemidler. Ja. Men så en af de weekender, hvor vi var på tur, der var vi ude ved Lake Naivasha og ude at sejle. Og kom ret tæt på sådan en kæmpe flok flodheste, der lå. Lidt for tæt. Ja. Men når man kommer så tæt på dem, 2-3 meter fra dem, og de ligger der, og de gaber med deres gigantiske mund, og man har hørt alle de der historier om folk, der bliver slået ihjel, blevet angrebet og sådan noget, så sidder man måske og rykker sig lidt i båden og tænker, jeg vil gerne lige sidde lidt tættere på dig. De var lidt tæt på. Ja, men fed oplevelse. Ja. Det var virkelig, og et flot dyr, og de er meget større i virkeligheden, end jeg troede. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme tilbage og arbejde på et børnehjem eller på et hjem for handicappede, og kunne bruge min faglighed der. Ja, jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage og arbejde på sygehus. Noget, der ligner lidt det, vi har gjort nu. Men også som frivillig. Fed oplevelse, men som frivillig,